Har du det seksliv, som du gerne vil have? Må du have stillet dig selv det spørgsmål for nyligt? I det her afsnit har vi sammensat nogle spørgsmål, som du kan stille dig selv. Særligt hvis du synes, at sex er problematisk. Men som du også kan stille dig selv, selvom du er tilfreds med dit seksliv, men blot har lyst til at udfordre dig selv og en eventuel partner. Som du kunne høre i det foregående afsnit, kan vi mennesker have mange grunde til at dyrke sex? Her kommer nogle spørgsmål, som du kan bruge til at få afklaret dit forhold til at have sex. Tal højt med dig selv og del eventuelt spørgsmålene med en partner. Du kan også skrive dine svar, eller indtale dem på din telefon. Måske du kan stille din partner de samme spørgsmål. Lyt til spørgsmålene, måske flere gange. Eller sæt appen på pause mellem spørgsmålene, så du har tid til at tænke dig om. Spørgsmålene kommer her. Hvad er sex for mig? Har jeg lyst til sex? Med mig selv? Med en partner? Hvor meget betyder det for mig i mit liv at have et sexliv? Lidt, noget eller meget? Hvor ofte vil jeg gerne have sex? Hvad indeholder rar, dejlig eller god sex for mig? Hvor vigtig er orgasme for mig? Og sidst men ikke mindst, hvor meget vil jeg arbejde for et godt sexliv? Her følger nu nogle konkrete redskaber, som du kan bruge til at komme i gang med hjælp til selvhjælp. Spørgsmålene er stadig til dig, men du kan sagtens dele dem med en partner. Hvad kunne jeg gøre for at få det sexliv, som jeg godt kunne tænke mig? Hvordan vil jeg gerne tale om sex, for eksempel med min partner? Hvis min sexlyst er dalet, hvad har så tidligere givet mig lyst til sex? Og sidst men ikke mindst, hvad kan jeg godt lide at gøre seksuelt? Der findes mange bøger, som beskriver, hvordan du og en eventuel partner kan arbejde med at komme til at nyde hinanden og sex mere. Ofte kan selv små ting, såsom opmærksomhed og berøring, uden at det behøver at være seksuelt, være positivt for jeres oplevelse af jeres samvær, og på sigt medføre, at I har lyst og mod på at nyde hinanden intimt. Vil du eller I vide mere, kan I finde links til hjemmesider og butikker, som sælger bøger, videoer, sexlegetøj og seksuelle hjælpemidler i menuen til højre under punktet Referencer.